Nu skal det handle om noget helt andet. Det skal nemlig handle om optagelserne til filmen Dig og mig med skuespillerne Laura Christensen, Julie Ølgaard og Nille Rønholt. Optagelserne er nemlig lige blevet færdige. Vores reporter Eva Nave Poulsen nåede lige at komme med bag kameraet på den sidste optagdag. I svømmehallen herinde er Laura Christensen, der er en af de 3 hovedrolleindehavere i fuld gang med at skyde de sidste scener. 184 knap. Det er det første, det er den store størrelse, vi laver igen. Så laver vi en, der er tættere på base. Nu er du kun i badedragt. Hvordan har du det med det? Der stod jo i hvert fald 20 crew her omkring der, og størstedelen var fyre. Ja, det vender man sig ret hurtigt til. Fordi det er jo, altså, det er jo en del af det. Man er altså ikke skide smart i sådan en badedragt, vel? Og sådan er det jo. Altså, det tænker jeg faktisk ikke så meget over, hvis jeg skal være helt ærlig. Så der er ikke noget med, at du op til lige spiser lidt færre chokoladekiks og løber lidt mere? Nej, tværtimod, tror jeg. Laura, nu skal vi så de skal til at optage din stand-in. Ja. Ja. Cecilie. Hvordan har de fundet hende? Jeg tror, at de primært har valgt hende efter sådan nogenlunde højde og drøjde. Værsgo! Vi er nogenlunde lige store og sådan noget. Og så er hun virkelig god til at svømme. Hvordan er det nu, har I jo, som du også siger, arbejdet sammen på masser af film før, og rigtig gode veninder også laver skuespil sammen. Bliver der meget tand og fjæs, når I arbejder sammen? Både og, vil jeg sige. Altså, nej, jeg synes faktisk, vi er ret gode til at holde koncentrationen og være alvorlige, når vi skal. Og ligesom... Men altså, når der så bliver sagt tak, og vi går og sådan noget, så er der en masse fis og ballade. Men jeg synes, vi er ret gode. Vi har ligesom fået lavet sådan en uskreven regel, eller hvad, jeg kan ikke forklare. Altså, vi er bare meget fokuseret. Når vi arbejder, så arbejder vi. Ligesom om, at dem, der er her alle sammen, er gået. Er der aldrig nogensinde et problem, at de 3 piger er så gode veninder? I høj grad, kan man sige. Jamen altså, det er jo både en god ting og en dårlig ting, fordi det er jo en fordel, at de kender hinanden. De ved også, hvordan hinandens grænser går, og hvad man kan, og så videre, og så videre. Og den ene halvdel af den her film var et tæt samarbejde mellem de 3, og den anden halvdel, der var de ligesom spredt for alle vinder og optaget hver for sig. Og der er ingen tvivl om, at der er en anden arbejdsproces og en anden arbejdsro, når vi optager med dem hver for sig, som bestemt også er fordelagtigt, fordi det kan godt blive lidt trættende i længden, som tider det andet, men det er selvfølgelig meget fornøjeligt.